man så lov og vred, både ind og ud og op og ned. Pavens Vatikan for en fattig mand er jo ikke noget logement. 11.000 rum, det er dog en sum, hvis man skal igennem på en gang. Hver gang paven skal finde en kardinal, styrter han som en gal. Ind og ud af dørene, op og ned ad trappen, mens han falder over sine egne ben i kappen. Hvor han kigger ind, der møder han en munk i kuts. De ligner jo hinanden ligesom et par dråber sprut. Mens han farer huset rundt, så ligger alle brødrene op og ned ad trapperne og ind og ud af dørene. Og slag korsets tegn og knæler for hans hellighed, både ind og ud og op og ned. Pavens Vatikan for en fattig mand er jo ikke noget logement. 11.000 rum, det er dog en sum, hvis man skal igennem på en gang. Hver gang paven skal finde en kardinal, styrter han som en gal. Ind og ud af dørene, op og ned ad trappen, mens han falder over sine egne ben i kappen. Hvor han kigger ind, der møder han en munk i kuts. De ligner jo hinanden ligesom et par dråber sprut. Mens han farer huset rundt, så ligger alle brødrene op og ned ad trapperne og ind og ud af dørene. Og slag korsets tegn og knæler for hans hellighed, både ind og ud og op og ned. Pavens Vatikan for en fattig mand er jo ikke noget logement. 11.000 rum, det er dog en sum, hvis man skal igennem på en gang. Hver gang paven skal finde en kardinal, styrter han som en gal. Ind og ud af dørene, op og ned ad trappen, mens han falder over sine egne ben i kappen. Hvor han kigger ind, der møder han en munk i kuts. De ligner jo hinanden ligesom et par dråber sprut. Mens han farer huset rundt, så ligger alle brødrene op og ned ad trapperne og ind og ud af dørene. Og slag korsets tegn og knæler for hans hellighed,